bliver lidt betændet. Gør du? Nu kommer han. Du fik sgu det en også. Jo. Men jeg tænkte, det er fuldstændig dumt af hende. Fordi jeg har sgu ingen godbid. Det er vist ikke. Men det fandt sgu da ud af hurtigt. Har du en med? Ja, så prøver vi lige igen, men lige bliver det igen. Så kan du stå løgn, der må jeg vel ikke til det. Ja, jeg ved det. Men er der typisk aldrig oplevet, at der står en. Det er ikke liv. Det skal du ikke ind i Det er der. ikke sultigt. Jeg kan fortælle dig. Ja, kan jeg Nemlig. Du ser også mere farlig ud den her. Ja. Og jeg tænkte, ham der tør jeg sgu ikke beskære med. Jeg tager sgu pindarmen over i teltet derovre. Så er det fint nok. Det ved du ikke noget om. Nej. Det er dig, der ved det.